Den vigtigste relation, vi nogensinde kommer til at få, det er relationen til os selv. Den indre relation, vi har, den måde, vi forholder os, kan man sige, bevidst og ubevidst til os selv på, den vil altid afspejle sig i vores omgivelser. Vi kan ikke arbejde på en ydre relation og få gjort den bedre, hvis ikke man kan sige, at vi har en god relation til os selv. Man kan sige, de steder, hvor vi er skadet i relationen til os selv, det vil også være de steder, hvor vi oplever os selv gennem et filter, hvor vi i virkeligheden, hvor der ikke er noget, der er åbent, men hvor der kan man sige, er et nej eller en afvisning af os selv. Der vil vi opleve at være lukket ned, og det er smertefuldt og alt muligt. At begynde at arbejde på de sorg og på de steder, vil åbne, kan man sige, og der er et nærvær, der ligesom kan flyde igennem. Det her skal ses som, at dybest set, kan man sige, så er der jo et nærvær, der flyder. Og det flyder over os, selvom vi ikke er klar på det. Men de steder, hvor vi har været nødt til at lukke ned for livet, fordi det engang var for smertefuldt at være i en åbenhed, det er jo de steder, vi kommer til at skulle arbejde med som voksne. At opdage de steder, hvor vi har måtte lukke os for os selv, kan man sige, og for omverdenen. Og det er jo igen relationen til os selv. At kan vi begynde at komme ind og hvad skal jeg sige, og få healet de sår, vil der også flyde et nærvær igennem. Et øget nærvær. Så nærvær handler både om kan man sige, en træning af bevidstheden, en meditativ praksis, men det handler i høj grad også om at komme ind og kigge på de programmeringer, vi har, og på de sår, vi har, alle sammen, i et eller andet omfang, fordi det er dem, der hindrer os i at være nærværende i vores liv lige nu og her. Fordelen ved at være nærværende er ikke noget, du kan finde med dit mentale sind. Der er ikke nogen fordele på den måde. Men der er en masse fordele, som, hvad skal jeg sige, som bare handler om, at livet bliver tomt og meningsløst, når du ikke, hvad skal man sige, oplever det nærvær. Du oplever, når du først har haft stikket i og har haft en oplevelse af øget nærvær i dit liv, så bliver det gråt og kedeligt alt andet. Og du opdager, hvilken illusion det er, du lever i. Du oplever, at du dybest set lever i dit sinds illusion, og hvor frugtesløst det er. Der er mening, der er ligesom fylde, der er næring i nuet, når det bliver fortættet og intenst, og du kommer til stede i det. Så sker der noget fuldstændig radikalt anderledes. Og det er der livet er. Det er der, vi har en oplevelse af, yes, jeg lever, jeg er i live. Alt det, der sker i vores omverden, er altid et spejl af, hvad der sker inde i os selv. Så jo sundere og mere kærligt og rummeligt det kan blive, jo mere kan vi også tilbyde vores omverden. Det er den vej, det går. Det går ikke den anden vej.